Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder ved Nemo.dk. I dag der skal jeg fortælle om den her ASKO opvaskemaskine, som er en D5434. Det er en energiklasse A+ maskine. Det vil sige, at den er lidt billigere i strøm end en almindelig A-klasse maskine. Den er med et lille lækkert display heroppe, som er med touch og LCD-display. Den har 6 programmer i alt. Deriblandt har den et hurtigt program. Man starter simpelthen maskinen herovre, og så kører man rundt i programmerne her og trykker på start, og så starter maskinen. Inde i maskinen her, god rummelig maskine til omkring de der 14 kuverter. En dejlig lækker rummelig overkurv her, med masser af plads i. Og i underkurven her, der har du plads, hvor du kan lægge de inderste ribber ned her og flytte bestikkurven her. Og så er der plads til potter og pander. Selve kabinettet herinde, det er lavet i rustfri stål. Det var sådan ordene om den her ASKO opvaskemaskine. ASKO yder jo så 20 års holdbarhed på deres produkter. De er simpelthen gennemtestet på fabrikken til en holdbarhed på 20 år. Og på Nemo.dk, der kører vi jo med prisgaranti. Så hvis man skulle finde den her maskine billigere et andet sted, så giver os et kald, så matcher vi selvfølgelig prisen.